Jeg kom til at skrive LR, da der var 5 sekunder tilbage. Så kom jeg til at klikke på 5, og så skulle jeg erase, og så kom jeg til at erase det hele, og så var det bare... Hvem vil I ikke se? Jeg vil helst ikke se dig i dagens lys i morgen. Ari vil vi ikke se. Ja, ikke Ari. Ari er irriterende. Nocturne. What a ball. Jeg vil køre AP Metal Fight, så. Vinnie Q. Alt sammen på grund af mor. Mads, er det troll, det her? AP Metal Fight, ja, det er troll. Nå, men altså det her. Hvad for noget? Hvad er det her? Gamet. Yeah! Hvorfor fanden skulle jeg ellers spille det her spil Ronge? Det er fordi Oliver gerne vil spille Graves. Ja, Oliver, det vil du så helst ikke nu. Hvorfor? Ja, det vil du bare ikke. Så jeg lover dig, jeg vælger Graves. Nu du har sagt det. Så gør jeg bare... Hvorfor bandede de ikke om Momo? AP Momo, eller AP eller AD Momo? Jeg gider ikke jungle. Okay, jeg går et eller andet så. Du ved godt, jeg går AP med, far. Det går, Oliver. What? Men nej, det skal I jo ikke. Peter, midt. Hvorfor gør du det? Jeg er midt. Er det det at spille orange? Ja, yeah. Det er derfor, jeg sagde, at du ikke skulle Graves. Og så gør jeg bare lige uden at løbe også. Så kan du supporte Andreas. Nej, men han går AP. Nej, men det gør han ikke længere. Det gør Peter. Hvad gør jeg så? Nej, du gør jo ikke. Hvad gør jeg så, sagde jeg? Nej, du gør ikke. Gå nu bare AD. Det er det. Gå ind en AD, så går jeg Soraka, okay? Okay. Hui! Jeg er Q-dodge, hvis det er den, når Andreas han ikke tager en AD. Kan vi? AD er sejren. En AD carry. Ranged AD carry. Vi skal da ikke være seriøse, skal vi? Nej, men vi skal jo have de rigtige roller, vi prøver nu med at tage her, Andreas. Så vil jeg spille TF AD. Wow! Nej, okay. Det gør du bare så. Må jeg prøve at spille Sevilla? Nej. Hallo, jeg prøver lige at se, om Winnie Hu virkelig er bøsset i alle hans musikvideoer. Jeg spiller Sevilla. Oha, jeg er midt. Er du midt eller midt? Jeg er midt, så er midt. Du er midt og midt. Hvad går du af, du siger? Jeg er midt og midt. Oliver, vil du gerne have Sivir? Ja. AD Sivir, ikke AP. Nej, AD Sivir. Du sagde AP Sivir. AD Sivir. Jeg går AP Sivir. Du går AD Sivir. Jeg er stadig AP Sivir. Du går AD Sivir. Bare rolig, AD. Andreas, han får ikke lov til at trolle. Seriøst, der er Winnie Hu, bøs. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Og de har ikke nogen AD, kan jeg? Hui. Jo, de har Renekton. Leon er lige ude, så nok tænkt jeg ikke klar. What? Lund deres extreme. Ja, det skal vi altså også prøve et game, hvor der fløj flere. Jeg tror, at de går ultimate troll dem der. Det håber jeg. Hvis det jeg skal have sådan let's troll together. Nej, det gør jeg måske bare ikke der. Smite kan også godt være for lane dominance eller dragon stealings. Okay, to smites. Exhaust ignite. Okay, han er bøsse ham her. Det er nu. Oliver, han er bare totalt upset. Ej, det kan ikke bare ikke passe, han er bøsse.
Jeg kan ikke forstå, hvordan vi kan have en dansk sanger. Først så troede jeg, at første gang jeg så ham, så synes jeg, han så meget sej ud. Nu så jeg en af hans musikvideoer, og nu tænker jeg bare, oh my god, han er bøsse. Jeg synes, den bøsse er for sej. Har du noget mod homoseksuelt, var? Har du noget mod mig, Peter? Nej, men jeg er også selv bøsse, ikke? Men jeg synes bare, han ligner for meget en bøsse. Spider Moise, Fox Mohib, Grim TX, Omnax, Jagash. Sig lige til, når vi kommer ind. Næ. Fordi... Nej. Det gider jeg ikke. Du lugter tis så langt ud af munden. Der er ingen, der har lyst til at snakke med, når du lugter tis ud af munden. Still boy. Bitches. So to my toe. Exhaust ignite, exhaust ignite, exhaust ignite. Smite, smite. Welcome to Summoning Rift. Mads? Skal du bare stå stille i pool og sige me? Ja, ikke sagt me. Du bruger jungero. Jeg tror, de invader. Så kom du herhen, alle sammen. Også dig, Peter. Jeg er lige på Facebook. Ja, det skulle bare sætte dig til at danse først, eller hvad? Minions have spawned. Ja, bitch. Højeste plan. Nej, gå nu med den der. Jeg tror, de starter. Altså det her, det bliver ultimate troll, tror jeg. Altså XP for dem. Lush. Lush. Nå, ja. Quake har sagt minions, når jeg kommer. Du har bare kigge endgame. Wow, han skadede lidt. Jeg er ikke vant til at skade så lidt. Men han kører AP ud. Det er totalt svært at gøre det jungle, men det sker der. Okay, Leona har lige brugt mig eller CV. Du er død. Det der, det skulle du ikke have gjort. Wow. Wow. Oliver, ikke igen. Jamen seriøst. Jeg havde ikke regnet med, at det ville skade mig så hurtigt. Sorry. Jeg troede ikke, de skadede noget. Ja, det er en garn. En garn skader ikke. Wow! Wow! Wow, Nox! Jeg sagde det. Mads, der er first blood, hvis du... Hallo, mit job som en support... Hallo, Peter. Mit job som en support er at gøre vores AP carry bedre. Hvad er det lige, der sker for jer? Så derfor fik jeg first blood hernede, sådan, så du fik det lettere i midt. I was waiting for you. Jeg tror, det er Jonas, som blev ånden rimelig godt. Ej, det vidste du så ikke. Det er derfor, han ikke skal på solotop. Jo, Mads. Men jeg jumper ham, fordi jeg tror, jeg vil nakke ham helt. Nå, ja. Du må aldrig tro. Så skal du kigge på det vandestår, så skal du sige, den har så meget damage, på så meget damage, han har så meget magic assist. Så laver du meget simpel matematik. Wow. Andreas gjorde faktisk noget useful. Tak, Mads. Det ser man ikke så tit. Det var også mig, der gjorde rigtig. Nå, ja, men jeg tror ikke, man, jeg tror ikke Oliver, han gjorde noget. Så skal jeg være helt ærlig. Jeg er mega god. Sådan er jeg bare.